dag skal vi lave en 100 sub special. Og tusind tak for de 100 subs. Det gør mig super glad. Så i dag skal vi lave en Bean Boozled challenge med min storebror. Ja, den her video er optaget for 4 måneder siden, tror jeg. Så den er nok ikke så god, men jeg håber, I kan lide den alligevel. Nyd videoen. Ja, hej. Vi skal smage på nogle jelly beans. Vi tager lige hurtigt reglerne. Den, som spiller flest ud i glasset, har tabt. Og så, når man taber, så skal man æde den brune, indtil man får den med hundemad. Og det kan enten være chokoladepudding eller hundemad. Vi tager dem bare på række, og så må vi se, hvilken nogen, der smager dårligst. Og vi starter med, den er sådan lyserød. Og det kan enten være stinkende sokker eller tutti frutti. 3, 2, 1, go. Stinkende sokker. Nu smager i hvert fald ikke tutti frutti. Puh, det smager det der modellervoks. Jeg er sådan sulten, jeg synes ikke, det er det. Ikke tutti frutti, det smager mig lidt af marcipan og sådan noget. Jeg synes ikke, det er sådan. Hvor er jeg slutte den? Jeg har sluttet. Det var ikke slemt. Det er overvurderet. Okay. Den næste, den er gul med lidt gulere prikker. Det kan enten være rådne æg eller smørpopcorn. Smørpopcorn smager heller ikke så godt, så rigtig smag go. Jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg tror, det er rådne æg. Jeg ved det ikke. Ja, det her er rådne æg. Det er rådne æg. Den er ikke så slem. Den er ikke så slem. Så mit æg kan være mere rådne end dit. Hvor klumpen? Det sidder i tænderne. Eller, nej, jeg tror, min var smørpopcorn. Ja. Det smager det ikke klam. Okay. Okay, den næste. Det er den her. Den er sådan orange med røde prikker. Det kan enten være fersken eller bræk. Og hader fersken. Så en god. Hvad er det her? Mine bræk. Jeg er ikke sikker om det her det bræk. Mine bræk. På grund af den der rødden ægsmag, så smager det ikke så. Fuck bræk med klam. Jeg har også bræk. Det smager klam. Fuck, den smager klam. Jeg har sluttet den. Hvorfor har vi ikke taget vand med? Hvad? Hvorfor har vi ikke vand med? Du har da ikke noget med spil? Nej. Okay. Den næste. Det er den grøn. Det er den her grønne en. Den er nok ikke så slem. Det er pære eller bussemand. Hvad skal pære eller bussemand? Fuck, hvor klamt. Okay, 3, 2, 1, go. Mine pære. Mine pære. Fuck, den er godt. Meget godt. Okay, den er hurtigt. Okay, næste. Den ser... Den er fucking klam. Ikke den her? Den der. Okay. Den her? Den der. Det er enten græs eller lime. Den er ikke slem. Jeg fik lime. Den smager godt. Det er græs. Lime smager ikke godt. Mærker noget. Puha, det der var en æg for at komme. Okay. Næste. Ja. Der er ikke så mange af dem. Den er blå. Det er enten tandpasta eller blåbær. Tandpasta. Det smager bare som noget tyggegummi. Jeg vil gøre det. Og det smager godt. Det smager af vinkatter. Fuck, det smager godt. Det er tyggegummi i isfjerne. Fuck, det smager godt. Hvad så? Nej. Den er sådan rigtig klam brun. Okay, det kan enten være chokoladepudding eller hundemad. Fuck, pudding er klamt. 3, 2, 1, go.
Og hvor satan. Fuck, det smager klamt. Og det er 100 ml. Fuck, det smager klamt. Det er 100% 100 ml. Det smager kattemad. Jeg har slugt den. Fuck det. Kan vi ikke lade det om til den, der tabeskade indtil for råden af? Ja. Hvorfor du taber? 100 ml er bedst ikke sådan. Fuck, den smager klamt. Okay, sidste. For satan. Det er den hvide her. Det kan enten være kokosnød eller vådservietter. Hvorfor er det så klamme? Det er kokosnød. Fuck, det smager sikkert. Fuck, hvor klam. Hvorfor det smager bare sæt? Jeg har slugt den. Og ja. Så tabte jeg vel. Jeg spillede ikke noget med. Okay. Vil du ikke tage en sammen med mig? Nej, jeg tager kraften ikke en. Hun er fucking klam. Eller Hvad er den det for en farve? nej. Den der. Lækker. Det smager så dårligt. Vil du ikke have en? Nej, det er den med pletter på. Er det? Nej, det er den der. Hvis du får en rådnæg, så får du en 20. Okay, Hvis du ved den. jeg tager den ikke. Jeg gør det ikke. Det er mig, der vandt. Indtil jeg får en rådnæg. Det dufter ikke. Indtil jeg får en rådnæg. Du skal ikke snyde. Det var smør popcorn. Det smager fucking ulækkert. Den fik jeg før. Okay, det er indtil jeg får rådnæg. Hvad glas det her? Det var smør popcorn. Du skal ind til telefonen. Er du klar på den der? Jo, det er der. Der er sådan der. Der er mange endnu. Der er mange endnu, hvis du bliver ved med at smage på den. Det var rådnæg. Ja. Ja. Det er lidt overvurderet. Det er ikke så klamt.